Ånd med dit hjerte og bliv healet af det guddommelige univers. Meditation indtalt af Charlotte Solfarer Hansen. Læg eller sæt dig behageligt til rette. Mange mennesker kan bedst meditere, hvis de lukker øjnene. Gør, hvad der virker bedst for dig. Hvis du tankemæssigt mister tråden undervejs, så lad være med at blive irriteret. Det er bare hjernen, der kører videre. Når du finder ud af det, tager du bare tråden op der, hvor vi er kommet til, og fortsætter. Start nu med at puste ud. Brug din muskelkraft til at puste så meget luft ud af dine lunger som muligt. Brug munden til at puste ud med. Hold en kort pause. Træk så dit vejr ind, stille og roligt gennem næsen. Pust ud igen med kraft på. Hold en kort pause og træk vejret ind igen, stille og roligt. Træk nu vejret helt almindeligt og dybt ned i maven. Hvis du ligger ned, vil du kunne se, at maven bevæger sig ind og ud ved denne dybe vejrtrækning. Fortsæt med at trække vejret dybt og hold korte pauser mellem ind- og udånding. Slap af i kroppen. Det kan du gøre ved, at du prøver at spænde kroppen fuldstændig op. Spænd alle de muskler, du overhovedet kan i hele kroppen, så meget som du overhovedet kan. Og giv derefter slip og slap af. Giv slip i alle kroppens muskler, så godt som du overhovedet kan. Og fortsæt derefter med at slappe af i kroppen. Prøv nu at se dit hjerte for dig. Prøv at forestille dig, at dit hjerte har en lille mund, som du kan trække vejret med. Brug bare din fantasi. Tag nu stadigvæk den dybe vejrtrækning, som du gjorde fra start, og prøv at forestille dig, at det er dit hjerte, der ånder med denne dybe vejrtrækning. Når du trækker vejret ind, fylder du dit hjerte med luft, og når du puster ud, forestiller du dig, at du tømmer hjertet for luft. Du fortsætter denne dybe vejrtrækning. Prøv nu at mærke, at du begynder at få mere ro i kroppen, efterhånden som du trækker vejret med dit hjerte. Du kan prøve at forestille dig, at du sammen med indåndingsluften får masser af kærlighed ind. Og prøv at forestille dig, at du sammen med udåndingsluften puster alle de negative ting ud, der er i dit hjerte. Fortsæt nu med denne vejrtrækning. Prøv så at forestille dig, at du sammen med indåndingsluften får masser af lys og guddommelig kærlighed ind. Og prøv at forestille dig, at du sammen med udåndingsluften puster alle de negative ting og følelser ud, der er i dit hjerte. Fortsæt nu med denne vejrtrækning. Nu ændrer du tankerne, så når du trækker vejret ind, er det ikke længere kun dit hjerte, du fylder med det guddommelige lys og kærligheden. Det er hele kroppen. Det går hurtigt, så på en indånding kan hele din krop blive fyldt op med den guddommelige kærlighed og lyset. Og når du puster ud, puster du alt det negative ud, der er i hele din krop. Hvis du har steder i din krop, hvor du har smerter eller spændinger, så forestil dig, at det er disse smerter eller spændinger, du puster ud. Og forestil dig, at det guddommelige lys, den guddommelige kærlighed, bliver fyldt ekstra meget ind i de steder, hvor din krop har brug for det. Slap stadigvæk af, så meget som du overhovedet kan i kroppen, og mærk, at det er hele din krop, der får glæde af denne healing med den guddommelige kærlighed.
Mærk roen, der er i din krop, og mærk, at din krop er blevet healet. Du kan fortsætte med healingen lige så længe du ønsker. Når du synes, du er færdig, så kan du lukke øjnene op, hvis de var lukkede, og lig eller sid lige lidt stille endnu, til du er klar til at gå videre med din dag.